Velkommen til Pegasus. Den lille pause med det store vingeslag. I dag skal vi lytte til Kaja Klitfeldts Når Vagn Vasker Vogn. Oplæst af vor allesammens Mogens Fauske. Når vagn vasker vogn, så bliver der rigtig vasket vogn. Med sæbe og med vand, med sulfo og med sprit. For vagn kan lide vogn, og vagn kan lide at vaske vogn. Med pusseklud og rensespray, med vaskeskin og vaskeklud, med handsker og med briller på. Øj, hvor er det godt at vaske vogn. Ja, når vagn vasker vogn, så bliver der rigtig vasket vogn. Og vagn kan vaske vognen alle vegne, i vaskehal og på resteplads, på Villervej og Markedsplads. Må jeg vaske din vogn, min fine ven? Sådan hører vi vagn sige, på gader og stræder, på pladser og på torve, i byer og i skove. For vagn kan lide vognen, og vagn kan lide at vaske vognen.